Hej og velkommen til sådan en række af videoer, som er designet til at introducere til data på Sociologi Aalborg 4. og 5. semester, primært 4. semester, men kan bruges jo hele vejen op gennem 5. også, hvis man bliver i tvivl om et eller andet. De er designet på en ret bestemt måde, og udover at være designet som en række, der tager sig af enkelte emner sådan gang til gang, så er de også designet til at være så lidt tidskrævende som overhovedet muligt for jer at se dem og for mig at lave dem. Og det betyder også, at de er relativt ikke scriptet, og de er i absolut højeste grad improviseret. Så det vil også sige, at hvis jeg laver en fejl, så ser jeg laver en fejl. Og det kunne vi jo godt lege, der er en eller anden form for læring bag. Primært så er det fordi, at det er for tidskrævende for mig at klippe og klistre, når jeg skal lave sådan en mega lang serie. Så det her, det bliver en intro, hvor jeg selvfølgelig, hvis jeg laver et eller andet fuldstændig galt nok, skal lave en ny video, og så lægger jeg den ikke op. Men primært så vil I se mig fedt rundt en gang imellem, og så skal jeg forklare jer, hvorfor der er fedt rundt, og hvad det er i tvivl om. Jeg satser på, at der er en eller anden grad af læring i det. Hvis ikke, så overlever I nok også. Hele konceptet her, det er, at vi starter i det helt små med data, hvad programmet er, hvad det kan, hvad der ligger i de forskellige knapper op i toppen, men i lige så høj grad også ret hurtigt dykker ind i do-files og hvordan man bruger en do-file fornuftigt. Det vil sige, at det meste af den her introduktion ikke baserer sig på sådan et peg-og-klik-system, som I måske er vant til for mange andre programmer, hvor man klikker sig frem til det hele. Så er der ingen introduktion til, hvor man klikker henne, hvornår. I stedet for, så prøver jeg at introducere jer til, hvordan man kan prøve at skrive sig ud af tingene, og hvis man er i tvivl om, hvordan man skriver sig ud af tingene, hvordan man bruger den dokumentation, der ligger i data for at undersøge, hvordan det er, det virker, hvis man har en idé om, hvad man skal, men faktisk ikke rigtig ved, hvordan kommer man nu den ser ud. Serien den bliver et sted mellem 5 og 5.000 videoer lang, og den stopper, når vi ikke rigtig har mere at snakke om. Første video i rækken, det bliver en simpel introduktion til knapperne, så følg med næste video.